Hvis man spiser mig, hvad bliver man så til? Man får ondt i maven, det er, hvad man gør. Goddammit, der var det, så er det endnu en gang tid til at gå ind gennem i I am bread. Så hvor ansigtsudtryk, hvad så? Men nogle gange skal finde ud af min intro. Jeg synes, jeg ved ikke. Intro, hvad sagde jeg? Så, i hvert fald, i sidste gang, der spillede vi mandag, og i dag, der spiller vi Tuesday. Det kunne måske være, at jeg skulle uploade de her videoer i hverdagsdag. Det kunne være meget sjovt. Men det er ikke sjovt alligevel, fordi jeg tror allerede, den første video er uploadet, hvis I ser det her. Så, i hvert fald, vi har launchen her. Ny bane, som vi nu skal spille. Hvorfor musen også? Jeg spiller på controller. Gå, man er mus. Endnu mere tekst. Jeg har godt set teksten. Become Toast. Åh, shit, og det er sådan et nyt det er en ny bane, som jeg spiller her. Sidste gang, det var køkkenet, og nu vil jeg simpelthen komme ud i stuen. Og hvad freak er der for en dude, som der bor her? Som der åbner... Ah, der er en bold. Levende bold. Skræmmende. Men jeg tror ligesom, vi kører de samme spilleregler, kan man sige. Men hvor er toasteren så henne? Har han seriøst en toaster herinde? Og hvorfor har han en toaster herinde? Vent, jeg bliver nødt til at finde ud af, hvor helvede det er, jeg skal hen. Skal vi vinduet måske? Der er en kaktus. Skal jeg gøre noget med den? Bolden, skal jeg redde den? Sådan, åh nej, jeg er en bold. Ingen vil hjælpe mig. Skal vi døren måske? Skal jeg ned i panden? Hvad er det, jeg skal? Hvor skal jeg hen? Er der ikke nogen regler her et sted? Nej. Nej. Skal jeg bare prøve mig frem, så? Kig mig lidt omkring. Hey, måske skal jeg i den der? Nej, det ved jeg ikke. Det er bare en teori. Ui, okay. Oh shit, jeg kan flytte kasserne. Fuck, jeg er kasser. Jeg vil være toast. Og I kasser skal ikke stoppe mig fra at være toast. Jeg er i forvejen toast, men jeg vil være kogt nej, fucking Kristus. Oh shit. Nå, okay, ja, okay. Jeg tror, jeg sad fast sådan mellem puderne eller sådan noget. Jeg tror ikke, der er nogen, der har lyst til at spise mig der. Jeg tror ikke, der er nogen, der har lyst til at spise mig i det hele taget, fordi jeg er et levende stykke toast. Og hvis man spiser mig, hvad bliver man så til? Man får ondt i maven, det er, hvad man gør. Kom, så. Ah, nej, nej, ah. Se, hvad der var fedt ved den anden bane, var ligesom, at det var firkant over det hele. Det her. Der er sådan puder, og der er... Godt nok firkantede kasser, men stadig er sådan... Hvor er det, jeg skal hen? Hvor skal jeg hen? Skal jeg måske prøve noget med bolden? Jeg ved det ikke. Skal jeg prøve at komme derned? Se, hvad der sker. Toast. Samarbejde lidt med mig her. Jeg sagde derned. Ja, du er inde på noget, der rigtigt. Åh, oh fuck, jeg må ikke være her. Jesus. Jeg troede ligesom, det var sådan en kattegulvtæppe eller sådan. Hvad vil jeg? Det er ligesom for at altså... Prøv igen. Skal jeg prøve døren måske? Jeg synes, det er en teori. Eller ja, det er en teori, men jeg ved ikke, om det er en god teori. Oj, nej. Au. Kom så, væk. Væk. Nej, pis. Det skulle du hurtigt, man mister livet nede på gulvet. Er det... Hvordan lyder det i mine ører? Man mister livet meget hurtigt nede på gulvet. Ja, hvis du snubler over et eller andet specielt, så mister du livet meget hurtigt. Du rammer gulvet hurtigt i hvert fald. Hvad fanden er det der? Grip. Åh, det er unlimited grip, eller hvad? Det tror jeg sgu, det er. Ja, og det er også... Åh, det er også liv også. Åh, cool. Fantastisk. Lad os nu tænke, at det ikke er for... Hvad helvede er det, jeg er gang i? Videre. Hvis vi nu leger, at det ikke er for evigt. Så bliver jeg meget fucked, når det lige pludselig løber ud. Prøv at se. Jeg... Det er en af de ting, der er frustrerende ved det her spil her, ikke også? Prøv at se. Kan I se vejen, som det er, den vender? Jeg peger mod døren. Og så gør den alt det her pis her. Hvis jeg ikke var udødelig lige nu, så havde jeg været død for lang tid siden. Er det fordi, jeg fucker så meget, så den sådan givet mig... Åh, hvad så er det? Du kan ikke finde ud af det her spil her. Jamen så her, tag noget udødelighedstingesbjerg her. Håndtag, hjælp mig. Håndtag, arbejde med mig her. Nope. Håndtag, jeg er et stykke toast. Håndtag. Nope. Okay. Jeg tror ikke, det var det. Okay så. Jamen, så tager jeg min udødelige røv et eller andet sted hen så. Jamen, hvor skal jeg så hen? Skal jeg prøve med den derovre måske? Det var min teori lige før, men så lidt... Fuck nu, det er toast, mand! Kom nu! Arbejde lidt med mig her. Hvad er du gang i toast? Fucking breakdancer og så videre ned på gulvet. Det er beskidt gulvtoast. Jesus Christ, jeg sidder og bliver sur på et stykke toast. Hvad er mit liv kommet til? De her knapper her. Fucking alfabetet er smidt. Sådan der, okay. For... Nej, nej. Din fucking deres toast, mand. Jeg er et menneske. Du toast. Bare fordi du er et stykke fancy toast med fucking kastestjerner på dig af et muligt tingespørg, så betyder ikke, at du sådan kan tillade dig at gøre hvad som helst. Hvilket du tydeligvis tror, du kan. Jeg har for at sige, det kan du ikke. Jeg er ikke tålmodig til sådan noget pis her. Mit tålmodighedslevel er så langt nede med det her fransk pis brød. For nu sidder jeg der fast. Hvad laver jeg? Brød, hvad er du gang i? Ah! Jeg tror ikke, jeg skal noget. Den virker ikke til at være tændt, den der. Så jeg tror faktisk ikke, det er noget med den at gøre. Toast, bliver du varm?
Jeg tror det ikke. Jeg tror, at vi har fundet den meget logiske grund til, hvorfor radiatoren ikke er tændt. Ah, hvis jeg også bare kan komme fucking hen til den meget logiske grund. Kom så, logiske grund. Vi bliver nødt til at finde ud af, hvad dit mysterium er. I at være så så logisk. Lad os se. Siger vi logik? Vi siger logik. Det er jo fordi fucking den ikke er tændt. Naturligvis. Men helvede tænder jeg den. Har jeg tændt den? Jeg tror, den er tændt. Ej! Okay. Nå, okay. Jeg klikkede engang på knappen. Nå, det var ikke så logisk alligevel. Okay. Brænd. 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 Okay. Okay. Det var den ene side. Jeg har fucking to sider, det er sgu da meget rigtigt. Hvor ved jeg fra, hvad den anden side så er? Åh, nej. Jesus Christ. Jeg kan sgu da ikke huske, hvilken side, der jeg er brændt. Nå, okay, jeg holder mig bare her. Okay. Ja. Kan så 100. Bam. I am toast. Hvad så er det? Bitches. I'm toast E, og så... Det burde have været fucking F, fordi jeg fik den der udødeligheds-tingest. Det er også lidt... Altså, jeg takker spillet for ligesom at give mig sådan en udødeligheds-elixir, eller hvad fanden det var, men så igen, det er sådan... så er der spillet for svært for dig. Det, fordi sådan føler jeg, at spillet det snakker til mig. Jeg kunne også bare genstarte spillet, kunne jeg måske også have gjort. Jeg ved ikke, om jeg vil fortsætte på alle de her levels her, fordi at det er stort set det samme egentlig. Det er bare en ny bane hver gang, og jeg synes, det er virkelig fucking frustrerende, det her spil her. Så det ligger ligesom her, om I gerne vil blive ved med at se banerne. Naturligvis, der er jo et par stykker baner mere. Men anden ting, der også er med det her spil, er nemlig, at der også er de forskellige. Du kan spille som en bagel, eller som en baguette. Og som en cracker bread. Er det knækbrød? Det tror jeg ikke, det er. Cracker bread, ja, det må det vel være. Men så er der også her til sidst. Jeg ved ikke, om jeg skal sige, hvad det er, fordi så begynder folk bare at flippe fuldstændig over, at ligesom at, hvordan gør du det der? Fordi det er noget, jeg rigtig gerne vil gøre, men ligesom den sidste her øverst, nemlig Rampage, som er noget, jeg kommer til at gøre. Det kommer til at blive fucking grineren forhåbentlig. Men det tager jeg på en anden dag. Men i hvert fald, som I kan se, man kan også spille som andet. Det er det, jeg tænkte på, at det kunne være sjovt at lave nogle videoer med, måske også. Så vi må prøve at se, ligesom, hvor længe det var med den her. Det første i hvert fald her, men jeg skal bare finde ud af eller andet. Jeg ser ligesom på, hvad I mennesker synes om det hele og så videre. Så i hvert fald, tusind tak fordi I så med. Håber I kunne lide videoen. Efterlad gerne en like, hvis I kunne. Og hvis I bare kan lide spillet det hele taget. Det er i hvert fald ret så grine, hvis I selv må sige. Og så ses vi alle sammen igen i næste gang. Moinus.